forventer du med din skade? Jamen, jeg vil sige, at jeg er over det nu her. Det har været lidt uheldigt med et par skader, men jeg er over det nu og giver den gas til træning, så nu er det bare at klø på. Altså, så. Du har været skadet sådan det meste, da du kom her i sommer, men er du så klar til, at du virkelig skal ud og vise, hvad du kan her i Hobro? Ja, det er jeg. Det vil jeg sige. Det var selvfølgelig det, jeg håbede på allerede skulle ske, da jeg kom i sommer, men sådan blev det ikke lige. Nu står jeg her klar til at spille fodbold igen, så nu skal jeg bare vise, hvad det er, jeg står for. Det er jeg helt klar til. Så. Hvordan ser du dine chancer for at komme ind på holdet nu, når vi ligger nummer 1 i NordicBet? Ja, det er selvfølgelig klart. Det er jo svært at skifte ud på et hold, hvor det kører så godt, og vi ligger nummer 1. Så altså, jeg skal helt sikkert væbne mig med tålmodighed, men samtidig har jeg også ambitioner om at spille første division. Men det, jeg kan gøre, det er at arbejde hårdt og vise trænerne, at jeg står klar i kulissen, og så må det være op til dem, hvornår jeg skal have den chance. Så.